på den. Perfekt melodi til lige at starte på. Det er en af mine yndlingsmelodier. Kære Anja, kære Camilla, min elskede søstre. Jeg var kun 3-4 år, da jeg begyndte at glæde mig til at blive storebror. Hvordan kunne det være? Eller hvordan ville det være? Vil sådan en lille en synes, at det ville være sjovt at lave det samme som mig? Kan man snakke med en baby? Og sover babyer ikke hele tiden, når de ikke spiser? Og hvornår kan jeg begynde at løbe rundt med babyen? Jeg husker svagt den slags praktiske overvejelser, Anja, inden du blev født. Og jeg kan kun sige, at jeg blev glædeligt overrasket. Jeg fik en fantastisk sød lille søster. Og stoltheden lyser ud af mig på et af de første billeder af os to, hvor jeg sidder sammen med mormor, der nusser det lille søde barnebarn i liften. Det er vores mormor. Ja. Jeg er super forvirret der. Og så fandt jeg også hurtigt ud af, at hende, den søde lille søster, åbenbart også godt kunne lide at være sammen med mig. På et andet i vores familie, sådan næsten ikonisk billede, der sidder du i en skråstol, mens jeg sidder ved siden af dig i undertrøje og læser op af en fuglebog, mens du gaver. Jeg har indtryk af, at du hygger dig. Også nogle tolkninger af billedet, der går på, at jeg synger for dig. Jeg kunne ikke læse på det tidspunkt, så måske synger jeg noget om fugle, og du synger med. Mor har i mit konfirmationsalbum skrevet: trods aldersforskellen har du og Anja haft meget glæde af hinanden. Du var god til at optræde for hende. Og det kan jeg godt huske noget om. Og senere så fik jeg dig faktisk med på det hele. På din 3-års fødselsdag, så sang du for mor og far i mit band, mens Tony Rod Stewart Nielsen spillede på trækguitar bagved. Det ser man på et billede af situationen. Jeg var vild med Rod Stewart på det tidspunkt, selvom jeg faktisk kun kendte sangen Sailing. Man ser også et udklip af ham fra avisen hænge på opslagstavlen bag ved dig, og du faldt fuldstændig ind i det setup med mikrofon og et trendy 70'er outfit i orange pyjamas med hvide hunde på, som matchede så fint til min stribede lyseblå pyjamas. I de år så fandt jeg heldigvis også ud af, at min søde og sjove lille søster også gerne ville lege gemmeleg, som jeg selv synes var rigtig sjovt i det store hus, som var vores barndomshjem. Det kan nok være, at vi gik i genbrugstøj og ikke havde et stort badekar, men vi havde masser af plads omkring os, både inde og ude. Jeg husker, hvor meget vi nød at tumle rundt i haven om sommeren, eller lege over i området ved legehuset. Her var der en herlig sandkasse, hvor vi har gravet tunneler og lavet veje, og hvor jeg har udkæmpet utallige ørkenkrige, mens du af og til så på. Og da både du og jeg blev sådan lidt større, så begyndte vi i jorden bag ved sandkassen at bygge små bitte hytter af tynde pinde, som jeg så satte ild til. Det har vi gjort mange gange. Det var virkelig fascinerende, og det ved jeg, at du også synes. Faktisk så siger de episoder også noget om vores forældre. De har nemlig altid været meget rummelige, samtidig med, at der var ro, tryghed og i det hele taget gode rammer for os børn. En eller anden forældre i dag vil nok have forbudt den slags ildspåsættelser. Og det kan også godt være, at det foregik lidt hemmeligt. Omvendt skete det gentagne gange i fuld offentlighed. Så derfor så ser jeg også på de her små, herlige oplevelser som et udtryk for, at vores forældre aldrig har brugt mange regler, påbud og forbud. De har kærligt og praktisk været der for os, og altid givet plads til os på en måde, så vi altid alligevel forstod, hvordan spillepladen så ud. Faktisk så synes jeg, at de i det, som nogen kalder opdragelse, var forud for deres tid. Med nogle moderne udtryk, så praktiserede de nemlig det, som man i dag
kalder værdibaseret ledelse nudging med udstrakt plads til selvledelse. Og det virkede. Vi to, Anja, havde det sjovt med at tænde ild til baghaven, og vi var virkelig betaget af de små bål, vi lavede med pinde og blade. Selv elskede jeg duften fra røgen, som i forsommeren blandede sig med den fortryllende duft af ribesbusken mellem æbletræet og legehuset. Og vi lærte at tænde ilden. Den børneverden, de to voksede op i, og senere også Camilla, afspejlede i det hele taget også det motto, som vores kære morfar, vores morfar, jeres oldefar, mange af jer, Poul, som han mange år senere som stamfaderen til vores store familie udlevede og udtrykte med sin formulering: der skal være plads til hver og Jan. Det er jysk, og det betyder, at der skal være plads til alle og enhver. Apropos det lidt hemmelige, kombineret med det rummelige og forstående, så havde vi to, Anja, jo i flere år samme køjeseng, og det endte ofte med småsnak, efter at mor og far havde puttet os, uden at de vidste, at vi snakkede videre. Det troede vi i hvert fald. Af og til fortalte jeg dig historier. Jeg kan huske, at du synes, det var særlig sjovt, når jeg fortalte om Anders And, Anders Signe og Mickey Mouse, som jeg digtede undervejs. Nogle gange forberedte jeg også historierne på forhånd, baseret på noget, jeg havde læst i et Anders Sandblad. Anja, du var generelt lidt mindre stillesiddende end din storebror, husker jeg. Jeg kan huske, at du ofte småsyngende puslede rundt med dine dukker og dine små gøremål. Du var meget nysgerrig og meget glad for at følge med i, hvad mor og far og storebror lavede. Faktisk skulle der helst ske noget hele tiden. Og hvis ikke, så vil du hellere nus rundt med det ene eller det andet, end at sidde stille med en bog. Mange år senere, så fik du en niece, min datter, som var på samme måde, da hun var lille. Senere så fik vi vores søde lille søster Camilla, som også var med på både det vilde og det stille. En af vores fælles yndlingslege var jo Trolden sover, hvor trolden alias storebror fangede et par små søstre på en sofa og holdt dem fast, indtil trolden pludselig faldt i søvn. Og så var det tid til, at de små søstre prøvede at briste sig fri. Nogle gange så vågnede trolden lidt undervejs, så det var ikke helt nemt for dem. Heldigvis er der i sådan en situation taget et skønt billede, som et af mine albums har fået påklistret titlen Begravet i søstre, hvor man ser min hånd stikke op nedenunder de to søstre. Herligt, absolut. Der var der hele taget krudt i mine to små søstre, og det var ikke svært at få jer med på noget. Talrige er de gange, hvor jeg har udlovet en dusør på en slikkepind, når jeg ikke kunne finde min punkt eller mine nøgler. I var altid friske på at lede, og de mange slikkepinde, det kastede af sig, var fuldt fortjente. I det hele taget, så har I begge to ofte været med på jeres storebrors påfund, som godt kunne være lidt aparte. Et år organiserer jeg for eksempel en skattejagt for dig, Anja, og din klasse til din fødselsdag. Men en skattejagt er sådan en ganske særlig slags. Det handlede nemlig om at samle affald. Så meget som muligt. Måske husker du ikke så meget, men jeg husker tydeligt, at pigerne i din klasse gik meget op i at gå rundt med en sort plastikpose over på det, vi kaldte fru Jacobsens sti tæt på huset, og også foran huset, hvor vi samlede slikpapir og flasker og tog det hele med hjem. Og digterpakken. Og digterpakken også, ja. I baggrunden så bakkede mor projektet op med kage derhjemme, da vi succesrigt kom hjem med høsten. Og far kørte det hele på lossepladsen, hvor det sikkert inde i et stort sort hul, som alt muligt dengang i start 80'erne, fordi genbrug af den slags var ikke rigtig opfundet på det tidspunkt. Men tanker tæller, og tanker skaber bølger, og vi var i den grad i vores familie foran på genbrug. Jeg gik ikke kun i min fætter Palles aflagte tøj, I to gik i jeres kusiners tøj, og tilsvarende, Anja, så må du sikkert også med en vis undren kigge på, at jeg vaskede mange brugte mælkeposer og vendte vrangen ud af dem, så jeg senere kunne bruge dem til noget, måske. Potentialet for nye anvendelsesformer for mælkeposer med vrangen ud af, var i sidste ende ret begrænset. Men jeg har mange gange transporteret min pung i en omvendt mælkepose, når jeg cyklede ind til byen. Så er der trods alt flere muligheder i de
metaldåser med rød Watson tobak, som børn dengang i 80'erne uden problemer kunne købe på den nærliggende tankstation. Til 20 kroner. Ja, og det har du og jeg nemlig gjort mange gange, Anja, allerede mens vi sådan knap nok kunne kigge over disken. Og Anja og Camilla, I blev ved med at være nysgerrige og meget sociale. Anja, du fik faktisk et år lov til at sidde med ved bordet til min fødselsdag med drengene. Og bagefter var du med over i parken sammen med mig og gutterne, hvor vi var efter hinanden, som det hed dengang, når man løb rundt og jagtede hinanden. Jeg husker også, hvordan en af mine venner, jeg husker ikke helt hvem, var særlig opmærksom på at passe på dig, så du ikke synes, det var alt for uhyggeligt. Vi havde fantastiske oplevelser sammen, efter at vi nu var 3 i børneflokken. Vi tumlede rundt i hverdagen. Vi lavede masser af spas, og vi havde skønne oplevelser, som nok ofte var præget af, at storebror ville fortælle jer noget, eller vise jer noget. Sådan husker jeg det i hvert fald. Og det var skønt for mig at have 2 meget interesserede små søstre. Camilla kunne for eksempel i en meget tidlig alder navnene på de 3 største floder i Sovjetunionen. Lenisej og Lena. Du så kunne bruge det til det, ved jeg ikke. Vi 3 har altid haft et dejligt, tæt forhold. Som vi senere har snakket om, som du også, Anja, har været inde på i søde taler til mig, så har vi 3 faktisk aldrig skændtes. Og jeg har aldrig været sur på mine søstre. Aldrig. Og det er dejligt at tænke på i dag, her hvor vi fejrer din 50-års fødselsdag, Anja. Ærligt, der var også nogle år, hvor storebror ofte og meget sad ned på sit værelse i kælderen. Og det har jeg faktisk senere ærget mig over, fordi tiden går så hurtigt, og jeg havde 2 små søde søstre, som jeg set i bakspejlet gerne ville have lavet endnu mere med, mens vi alle boede hjemme. Men med årene så bliver man lidt mildere i sine vurderinger, også af sig selv, sådan skal det være. Nuancerne skal med. Da jeg var en 10-12-13 år, var jeg ofte træt efter skolen, og jeg fik i de år nemt og ofte hovedpine. Sådan var det, og sådan blev det. Indtil det gradvist blev bedre, og jeg igen fik mere energi. Men jeg blev ved med at sidde meget på mit værelse. Udover lektierne gik jeg meget op i at sidde og nørde med Lego og kort og små figurer og sådan noget, mens jeg hørte radio. Altid parat til at optage de sange, jeg kunne lide på kassettebånd, når de blev spillet i Radio Viborg. Ofte kom du på besøg, Anja eller Mille gjorde det. Jeg tror ikke, vi altid snakkede så meget sammen, mens I var der. Og på den måde tror jeg, at det mindede om dengang, da min morbror Ivan, vores morbror, boede på samme værelse, da jeg selv var knægt. Dengang kom jeg også tit ned og sad i hans hyggelige rode værelse, mens jeg tykkede hans tykkegummi og bare nød at sidde i en anden verden. Da jeg blev færdig med gymnasiet, var jeg hurtigt på vej videre mod København. Det sværeste var, husker jeg, at skulle forlade min kære søstre og flytte så langt væk, at jeg ikke længere ville se dem så tit. Men min udlængsel var kæmpe stor på det tidspunkt, og at flytte helt til København var virkelig spændende. Jo, det var også sin sag at sige farvel til mine søde forældre. Men ærligt, det virkede så lidt mere naturligt. Det føltes ikke naturligt for mig at flytte væk fra mine 2 små søde søstre i det barndomshjem, vi hidtil havde delt på det tidspunkt. Undervejs i livet og efterfølgende har vi 3 søskende hver for sig været igennem mangt og meget. Vi har oplevet mildt og frisk vejr på livets store hav, men også søgang, blæst og undersøiske skær. Af og til så har vores skibe sejlet langt fra hinanden. Og bortset fra en kort, herlig tid, hvor jeg lejede et værelse i jeres lejlighed, Anja, på Bispebjerg i Aarhus, så er vi geografisk faktisk siden Gamle Aalborgvej altid boet ret langt fra hinanden. Sådan var jeg, og sådan blev det. Netop derfor er det så fantastisk, at vi har bevaret et så varmt og nært forhold til hinanden, trods lidt forskellige personligheder, og trods de mange forskellige kilometer imellem os. Vi har grinet meget sammen, og moret os med de tørre, lidt underfundige, ironiske og selvironiske bemærkninger, som vi er vokset op med, og som nu til vores glæde trives blandt vores børn. Og de senere år har vi flere gange mødtes, bare os 3, senest i september sidste år.
Det er så herligt og hyggeligt at være sammen med jer, mine elskede, kære søstre. Og min sand lykkedes det os også sidste gang at lære noget nyt om hinanden, da vi sidst mødtes kun os tre. Jeg troede faktisk ikke, det var helt muligt, men vi havde jo inden vi mødtes givet hinanden den opgave, at vi skulle tage 3 historier med, som vi formodede, at de andre 2 ikke kendte til. Det blev til mere end 3 historier hver, og der var også en genkendelsesglæde over nogle af dem, men det var i hvert fald sjovt. Med rødderne dybt ned i jorden, blikket mod fremtiden og fuldt ud til stede i nutiden, så får I nu, mine 2 kære søstre, et fotoalbum hver. Robler. Og Må vi åbne dem? Ja, det må I gerne. Og de er tilpasset hver især og går frem til 89, hvor jeg flyttede hjemmefra. Og der er selvfølgelig også en del overlap. I får også fra med som den kommende uge, så får I adgang til udvidede digitale fotoalbums med billeder af os 3, som går helt tilbage til 75, og som også fremover vil blive opdateret. Og så får I hermed også et mundtligt gavekort hver især på en tur til Helsingør, tur og retur, på samme tidspunkt efter nærmere aftale, hvor vi 3 samles i Sankt Annagaden. På den måde så mødes fortiden, nutiden og fremtiden i et sammenflettet net af oplevelser og minder og bidrager til, at rødderne i vores store familietræ også fortsat vil forbundne med trækronen, der fortsat vokser ind i himlen. Hjertelig tillykke med de 50 år, Anja, og af hjertet tak til jer begge 2. Mine elskede søstre. Kan I lige blive stående? Nu kommer I igen. Bare husk klappen. Ej, vil I ikke godt lige stå hernede? Og det er ikke for